synes, at stedet her godt kunne bruge lidt liv. Glitterbombe! Ha! Nej! Harley Quinn og Lady Shiva. Projektmakker i faget avanceret overvågning. Ha! Hvem skulle have troet det? Rektor Waller har tydeligvis troet det, eftersom hun satte os i gruppe sammen. Gruppeopgaver. Nogen spor, Cheshire? Næh, hun er livsfarlig snigemorder. Hun er sikkert ude at lave livsfarlige snigemord. Du afslører vores position, Harley. Lad være med at fjolle rundt. Hvorfor er du så alvorlig? Fordi det er en alvorlig opgave. Du er så alvorlig, at jeg vil vædde med, at du overhovedet ikke kender nogen jokes. Hvad skuer mit øje? Noget, der er... Cheshire! Ikke morsomt, Harley. Virkelig? For jeg synes, hun er hele morsom. Yeah! Sikke et frugteligt rod, jeg har lavet her. Kom nu! Cheshire slipper væk! Apropos teamwork, måske skulle Cheshire og jeg stille op i et talentshow. Hendes forsvindingskunst er næsten lige så god som mine vidigheder. Shh! Du har afsløret vores position en gang, og jeg vil ikke dumpe faget, fordi du ikke kan tie stille. Tja, jeg vil ikke være nødt til at underholde mig selv, hvis du bare fortalte en joke. Fint. Her er en. Banke, banke på. Hvem der? Ned! Ned hvem? Jeg tror, hun fattede joken. Ved du hvad, Chiefs? Du kunne sagtens blive en stor komiker. Kunne jeg? Ikke nok med, at du har forrygende timing. Din jokes har også slagkraft. Men sig det ikke til nogen, okay? Harley, din jokes er de værste. Ha? Det skulle man tro. Kun piger med sans for humor sætter pris på dem. Jeg troede, at de var venner. 3 ugers eftersidning til dig, lyndreng. Giv du mig bare 4, fuglehjerne. Lightning, du låner altid mine ting uden at spørge. Men tandebåndet klæder mig bedst, Thunder. Jeg bad om en feriedag for 3 måneder siden. Rawr! Hvis du så ellers kunne artikulere, havde jeg nok forstået det, bambusånde. Jeg ved, du har brudt Slough-traktaten. Hvor længe er du ude på badeværelset? Ikke så længe som dig. De burde kalde dig Wonder Wow. Hvor er hun længe på toilettet, woman? Er det det bedste, du kan? Jeg er bare ved at varme op. Sådan opfører man sig ikke i et samfund. Der er noget galt. Det er kryptomitten. Den røde gør mennesker vrede. Men her Fox's studie viser, at mit tamarianske DNA ikke reagerer med kryptonitens finurlige indvirkning. Kom straks tilbage, dit lille utyske. Supergirl, brug dit røntgensyn og find dem. Hvorfor skulle jeg hjælpe dig? Jeg vil blive stik-tosset, hvis du fortalte mig, hvor kryptomitten blev af. Den løb den vej. Se lige, hvordan er det, hun flyver? Og hendes kostyme, klammo. Ved du, hvad jeg synes, der er dumt, Ivy? Det er antikryptomit-kemikalie, du har fremstillet. Det lugter af uvaskede træningssokker, og gid jeg aldrig bliver sprøjtet med det. Sikke en skam, for jeg har stadig lidt i mit skab. Hvad skete der? Jeg har en gedigen hovedpine. Kryptomitten her gjorde jeg aggressiv. En kryptomit? Jeg mener, mærkelig kryptomit, som jeg helt sikkert selvfølgelig måske ikke gemte på mit værelse. Upsidasse! Tak fordi du redder os, Starfire. Det var det så let. Og nu skal jeg i bad. Det lugter faktisk af uvaskede træningssokker.
Selvfølgelig kan du få fri fredag. Tag mandagen med. Undskyld. Jeg mente det ikke. Det må du undskyld, Flash. På pladserne. Parat. Ingen skal køre gadely uden Harley Quinn. Den pige blæser mig virkelig bagover. Bankrøver! Jeg fanger dem! Nej, det gør jeg! Dingler I snart fra mit ræb. Ikke hvis jeg kan komme på et ordspil om mit våben først. I slipper ikke så net. Wow! Yeah! Hey! Ingen superkræfter! Selv ingen superkræfter! Vent, ha! Drøm I bare, sløvepæder. Men der er stadig lidt supermadsejrskage tilbage. Ha! Hvis I skynder jer. Kapløb. Lois Lane rapporterer live om den hotteste nye trend, Harley Quinn. Alle vil være som Harley. Selv kaffe og kuttecaféen rider med på Harley-bølgen med en smoothie Quinn. Er Harley blevet berømt? Bare det ikke stiger ind til hovedet. Af banen! Her kommer der en celebrity! Harley-feberen er eskaleret. Til Harley-Con! Hvem som helst kan blive Harley Quinn. Hvem som helst? Der er kun én autentisk Harley Quinn, og jeg beviser det. Hey, Harley-fans! Gør jeg klar til en kæmpe prank? I elendige efteræbere spolerede min prank! Det er mit job som superhelt at redde jer fra jer selv! Harleyficering er fortid. Fra og med i dag er det eneste, jeg vil vlogge om kedelige gamle sukkerfri cupcakes! Harleyfeberen er overstået, og Metropolis er atter normal igen. Næsten. Er du okay? Ja, Wondi. Hellere at være på toppen, end at have en hær af efteræbere. Jeg har hørt, der var cupcakes. Bagt med kærlighed. Og kaboom-slik! Jeres mission, hvis I vælger at acceptere den, er at være så snu som muligt og hjælpe med at snige den her fødselsdagsoverraskelse ind på Batgirls værelse. Men er der ikke 6 måneder til Batgirls fødselsdag? Det er derfor, det er en overraskelse! Det var tæt på. Vi summer videre. Ha! Vi slog fat i sikkerhedssystem. Ha! Vi har...
velkomst. Lad os nu bare lægge gaven på sengen og kom væk herfra. Værktøjsbælte. Så kan vi være ude hele dagen. Til mig? Sikke en overraskelse. Ja, nogen har givet mig en gave. Er det ikke sødt? Ha! Det lykkedes med overraskelsen. Og Betty aner ikke, at vi har været her. Men hvordan skal vi nu slippe ud?